William. Ja, der er fødselsdagsfest på P2 i dag. Vi stiller straks om til Pumpehuset i København, hvor radioens Big Band den næste time afholder sin 25-års jubilæumskoncert.
Happy birthday til radioens Big Bands 25-års fødselsdag i et helt specielt arrangement af den jugoslaviske komponist og dirigent Jože Prýšek. Fødselsdagssolisterne var guitaristen Bjarne Rupé, tenorsaxofonisten Bent Jædik, altsaxofonisten Jan Tom Forte, og det var tre af radioens Big Bands 20 musikere. De 17 præsenterer i løbet af den her koncert, fordi den er ganske speciel ved, at denne gang har vi ikke gæstesolister med i koncerten. Vi fokuserer på radioens Big Bands egne musikere og solister. Og det er ganske enestående, for ellers plejer vi jo at have de mest internationalt kendte med, når vi har festlige lejligheder som i denne stund. Vi havde 10-året med Dizzy Gillespie, og vi havde 20-året med Miles Davis, og der dirigerede Palle Mikkelborg, og en af følgevirkningen der var, at der blev indspillet en plade med Palle Mikkelborgs komposition Aura og Miles Davis som solist, og den er netop udkommet og går sin sejrsgang verden over. Jeg har modtaget adskillige anmeldelser allerede fra det store udland. Det er topanmeldelser. Og en anden jubilæumsforeteelse er det, at de to gamle LP'er fra tiden med Thad Jones, da han var fast kapelmester med radioens Big Band, de bliver genudgivet på CD i næste måned. Thad Jones havde jo utrolig betydning for orkestret, gjorde det i allerhøjeste grad internationalt berømt. Og så er der en anden ting. Vil du lige give mig det der, Ole? Det glemte jeg dernede. Det er nemlig en anden nyhed. Radioens Big Band har fået et logo. Og nu skal man bare se. Og til radiolytterne. Til radiolytterne kan jeg fortælle, at det er sådan tre trompetlignende figurer, og så står der DR Big Band på det her fine klæde. Og det er også for, at det skal passe til vores internationale navn. Det er også en nyhed, jeg nu skal afsløre om lidt, inden jeg har fortalt, hvorfor vi forlader navnet The Danish Radio Big Band. Det gør vi efter at have været i Amerika, for det viser sig, at en del amerikanere med Danish forbandt Wienerbrød. Sådan er vi blevet til Wienerbrødsorkestret derovre. Og der var ingen, der rigtig lagde mærke til, at vi kom fra Danmark. Og for at der ikke skal være nogen misforståelse, for der var også nogen, der forvekslede det med Holland, så kalder vi det fra nu af Danmarks Radio Big Band. Det er lutter nyheder, der kommer til denne her koncert. Al musikken er ny. Arrangementet, vi lige hørte her, det har jeg aldrig hørt før, i hvert fald ikke i den version. Og nu kommer der lutter uropførelser. Vi har taget fire komponister, som vi synes klæder hinanden. To unge og nye på banen, og to ældre erfarne. Og vi starter med den yngste af dem. Han er pianist, 27 år, og hedder Erik Ørum, og sidder i øvrigt der og skal høre, hvordan hans værk nu bliver dirigeret af Jože Prýšek. Getting ready!
Ørum. Getting ready. Alt saxofon-soloen var Jan Tom Forte, der hermed har sin debut som leder af saxgruppen. Det er hans første koncert på jobbet. Jan Tom Forte. Og trompet-soloen var af Henrik Boldberg Pedersen. Det er hans debut med orkestret. Han er nyt fast medlem. Henrik Boldberg Pedersen. For et par år siden vandt Danmark den internationale konkurrence i Leverkusen i Tyskland. Det var International Jazz Federation, der arrangerede den, og vindertitlen var Young Jazz Artist. Det var den danske kvintet, Page One, der vandt prisen. Trompetisten i kvintetten var Henrik Boldberg Pedersen. Pianisten var Erik Ørum. Og saxofonisten var Thomas Hass, som sidder der og har skrevet det næste nummer, vi skal høre. Også 27 år, men 10 dage ældre end Erik. Og det vil så vise sig, hvad det gør ved en at være så gammel i det efterfølgende nummer, der hedder Troubleshooting.
Thomas Hass, Troubleshooting, dirigeret af Josef Hrytek. Alt saxofonsoloen blev spillet af Uffe Markussen, som hermed har sin debut som nyt fast medlem af radioens Big Band. Trommer og percussion soloen var med Lennart Grufsted og Ethan Weisgaard. Og klaversoloen af Jørgen Emborg, som meget ofte er med orkestret, fordi vores faste pianist gennem 21 år, Ole Kok Hansen, er ofte dirigent for orkestret. I de sidste 3 år har han jo faktisk været husdirigent. Og når Ole Kok Hansen dirigerer, så er Jørgen Emborg altid med os. Næsten altid. Ole Kok Hansen skulle også have været med os i dag, men han blev desværre syg. Så han får en lille hilsen fra os her, fordi han er jo virkelig en af dem, der også har betydet noget for det her orkester, og som sagt været huskapelmesteren de sidste 3 år. En anden stadig tilbagevendende kapelmester igennem alle 25 år, og som fast kapelmester fra 71 til 73, er Ray Pitts. Og han har selvfølgelig også skrevet ny musik til i dag. Ligesom han i øvrigt skrev ny musik til vores 20-års jubilæum til Miles Davis-koncerten, så har han også denne her gang mødt op med 3 numre. Vi nøjes med 2 af dem i denne her koncert. Og det første har titlen After All These Years.
Basun-soloen Vincent Nilsson. After All These Years, komponeret af Ray Pitts, der jo har præget vores musikliv meget. Han kom hertil for 27 år siden fra San Francisco. Der mødtes vi første gang. 30 år var han, og vi mødtes i radiojazzgruppen, hvor vi spillede sammen. Han skrev musik til radiojazzgruppen. Jeg ser flere radiojazzgruppemedlemmer sidde her rundt omkring. Det er meget hyggeligt. Og blev senere leder af radiojazzgruppen. 2 år efter, i 64, startede Big Bandet. Og Ray var, så vidt jeg husker, den første, der skrev en original komposition til radioens Big Band. Og siden er der kommet musik fra ham i en stadig strøm gennem alle 25 år. Og det næste opus, vi skal høre, som er det nyeste, hedder Brighter Days. Thank you.
Brighter Day, dirigeret af Ray Pitts, som også havde komponeret. Guitar-soloen blev spillet af Bjarne Ruppé. Og på flygelhorn, Lars Tobe. I Danmark har vi et radio-bigband, og det er halvårsansat. I Jugoslavien har de 6 radio-bigbands, og musikerne er heltids- og livstidsansatte. Og det giver selvfølgelig et meget frodigt musikermiljø, som vi lader os inspirere af og samarbejder med, hvad jeg allerede har kunnet konstatere i dag. Og jeg tror ikke, at jeg fornærmer nogen af de jugoslaviske kolleger ved at udnævne vores dirigent i dag som en af dem, der er mest dynamisk og frodig og har et utroligt øre. Jože Prysjak. Tre af orkestrene i Jugoslavien er mere end 40 år gamle. Jože dirigerer det ene af dem, der blev startet kort efter 2. verdenskrig. Slutning. Og det er fra Ljubljana, han er. Dirigerer radio- og tv-bigbandet der i Slovenien. Han er slovener. Og for lige at illustrere hans begavelser med et par små historier, fortæller jeg lidt om en gang, vi var ude med Miles Davis og Palle Mikkelborg og Jože Prysjak og mig. Vi ankom til en lille restaurant her i København, og da både Miles Davis og Jože Prysjak er mennesker, der ikke sådan indlader sig med hvem som helst, og er meget reserveret over for dem, de ikke kender, så sad de længere og kiggede på hinanden uden at sige noget. Lige pludselig slog Miles Davis på sit glas med sin kniv og pegede over på Jože og sagde, "The tone!" Og Jose sagde omgående, F. Og så kan det nok være, at Miles Davis fik travlt. Han slog omkring sig på alt, hvad han kunne finde i restauranten. Og hver eneste gang, så svarede Jose på, hvilken tone det nu var. Og ikke nok med det, men hvis det var toner ind imellem de toner, vi andre almindelige dødelige regner med, så sagde han også, at den ligger imellem de der to toner. Så det kan nok være, at musikerne her er på mærkerne, når de spiller, for han hører det hele. Hans frodighed oplevede vi sidste gang, han var. Han har været her 4 gange og dirigeret orkestret flere gange. Han har også dirigeret radiounderholdningsorkestret. Sidste gang, der opdagede vi dagen før, vi skulle give koncert i Montmartre, vi manglede 15 minutter. Det kunne han ikke lide, for han ville, altså Jose kunne ikke rigtig lide det, at vi skulle spille et eller andet. Andet end det, han havde lavet, så næste morgen, så mødte han op med 2 nye kompositioner, dem han havde siddet og skrevet om natten. Stemmer til alle musikerne, partituret manglede, fordi han havde det hele i hovedet. Så der fik vi altså fyldt det program ud. Et af numrene hed We Need Time, og den spiller vi stadigvæk rundt omkring. Og nu skal vi høre et af hans værk, han har skrevet til lejligheden, The Song from Yesterday. Thank you.
Klaversoloen, og denne gang spillede Niels Thybo, der også lejlighedsvis er med orkestret. Og saxofonsoloen blev spillet af Jan Tom Forte. Og Jesper Thilo, der har været med orkestret i 23 år. Kom så bare. Trommesoloen, også den lille, der kom her, er Lennart Grusted. Og så mangler jeg at nævne dem, der ikke har haft solo. De er mindst lige så vigtige for væsentlige for orkestret. Og jeg kan jo passende starte med orkestrets formand og lead-trompetisten, Benny Rosenfeldt. Og på hver sin side af ham står der to trompetister, der har været med hele vejen igennem i alle de 25 år. Perry Knudsen og Palle Bolvig. Bariton-saxofonisten Flemming Madsen har kun været med i 23 år. Bassonisterne tager vi fra en ende af, derovre fra Axel Windfeldt, der også spiller tuba. Jens Engel, Sten Hansen og Ture Larsen, der har solo i det sidste nummer, vi skal høre. Og det har Mads Winding, bassisten, også. Og det er Jože Prychek, der har skrevet det sidste nummer. Det hedder Transformation.